Yeah. Hvor er det dejligt at være her igen, Christian. Det er dejligt at være her. Vi skal lave nogle nye albumprogrammer. Ja, det skal vi. Fordi at vi har fundet en masse penge. Vi har fået en masse penge. Korrektion, vi har fået en masse penge, det er vi rigtig glade for. Nu skal vi prøve at gøre os fortjent til dem. Ja. Det kan vi ikke, men vi kan til gengæld lave 10 udsendelser om 10 utrolig gode plader. Ja, og vi har jo denne her gang haft, ligesom sidste gang, en afstemning, dog kun om 5 af pladerne, men vi blev ret glade for de 5. Ja, de er jo de gode plader, og så har vi valgt 5 selv. Jeg glæder mig helt vildt meget til, at vi skal lave noget så sjældent som en opsamlingsplade, nemlig ABBA Gold. Fordi at, jeg ved, at min gode ven Ralf, han ved noget om ABBA, som jeg simpelthen bare må vide. Og jeg tør ikke at spørge ham, før vi optager det, fordi det bliver så fedt. Og du elsker den plade, er det ikke rigtigt? Jeg elsker ABBA. Jeg elsker ABBA, og jeg synes, det er en ret god måde at præsentere dem på. Vi har aldrig haft en opsamlingsplade. Nej, det er jo en farlig ting at gøre, fordi så kan man lige pludselig ende et sted, hvor man prøver at skumme fløden fra det bedste fra nogle ikke så gode plader, i stedet for ligesom at gå efter albumet som et værk. Mm-hmm. Men lige den her var jo sådan lidt vigtig, fordi den genstartede deres karriere. Og de er et single band på mange måder. Ja, men de lavede også gode albumer, ikke? Så, jeg ved ikke, jeg er ligesom jer derude, jeg glæder mig virkelig til at høre. Men Miles Davis var en singlekunstner. Han lavede ikke andet end bangers. Lige præcis, og derfor har vi taget en af hans store singleplader med, Live Evil, som jo virkelig, man kan høre det. Med hits, man kan synge med på. Prøv lige at finde den frem også, den har vi også liggende derovre. Den har også et eller andet sted der. Der ligger også nogle andre plader derovre, som er aktuelle. Det har vi her. Ja. Han skrev sådan nogle 2-minutters numre, man lige kunne synge med på hurtigt. Det var sådan noget, børn lærte at synge med på meget hurtigt. Ja, men det er jo en fuldstændig afsindig plade fra en periode, hvor der er mange plader at vælge imellem. Der er Miles Ahead, der er Bitches Brew, og en tid, hvor han er ved at gøre så mange fantastiske ting. Og den der er bare så fuldstændig vildt spirituelt. Har vi fundet vores yderpunkter i vores sæson? Er det fra ABBA til Live Evil måske? Er det simpelthen fra ABBA til... Ja, Gold til Live Evil. Det skulle godt være, at du har ret i det. Nej, fordi så har vi jo også vores gode venner fra Brasil. Det er rigtigt. Det finder sig i sådan en trekantposition. Et sted uden for... Ja, det er rigtigt, ja. Prøv lige at finde den frem. Det er den her plade her. Ja. Vi kommer vidt omkring i den her sæson, kan jeg nok forstå. Som er bare jo altså et ubestridt mesterværk. Og det gør vi jo, fordi vi elsker jer. Ja, fordi den man tugter, elsker man, og derfor så spiller vi ting for, at der nogle gange kan virke lidt udfordrende, men belønningen er 10-fold større. Ja, der er nogen, der kalder det her en forældreplade. Det har vi ingen indvendinger mod. Nej. Det er en forældreplade. Der er ikke noget galt med forældre. Uden dem var vi her ikke. Nej, det er fuldstændig rigtigt. Og samtidig så er det der jo bare, altså, det er en af de plader, man har hørt så mange gange, og man tænker, orker man at høre den igen, og så sætter man den på, og så er det fuldstændig langt ud. Den er fucked up fed. Den er helt fantastisk. Og hun synger så fantastisk stivbenet på den smukkeste måde. Ja, pas på nu at bruge nogle ord. Vi skal have ikke lavet programmer. Så sådan nogle plader skal vi blandt andet ind over. Ja, det skal vi. Der kommer også nogle hvide mænd, der spiller rock, sikkert for dem af jer, der gerne vil have det. Ja, de er svære at holde ude. Altså, det er jo klart, nu hvor de har været ude af musikhistorien i så mange årtier, så vil de jo gerne ind nu og få sådan en position. Det er deres tid. Så det er tiden for hvide rock-guitarister til at komme ind i musikhistorien. Og det kommer de så også her, fordi vi holder meget af, at den herskende fortælling ikke får lov at dominere, og at der er plads til alle former for mærkelige afarter af mennesker. Og herunder også hvide rock-guitarister, der har ondt i hjertet. Hvad er det her, Christian? Kan du fortælle mig, hvad der er egentlig? Jeg kan ikke rigtig finde noget åbent den. Fordi... Nej, den er også lukket. Jeg tror, det er sådan en, Donald Trump gerne vil bygge, ikke? Og så ja, det er rigtigt, Så skal mexikanerne betale for det. Ja. Men det er vel et eksempel på en af de store etablerede rockmesterværker. Og også en anden af dine favoritter, ved jeg. Altså, vi er jo nede i dit arveguld her med ABBA og... jeg ved ikke rigtigt, altså måske. Jo, altså... er det første band, hvor vi gentager en plade? Er det første? Har vi ikke lavet? Vi har ikke lavet Pink Floyd, nej. Nej, det har vi ikke. Der er noget. Slet det. Hvad hedder det? Jeg troede, det hedder Dark Side of the Moon. Altså, Pink Floyd er jo... at der er flere forskellige generationer, som elsker Pink Floyd af flere forskellige grunde. Ja. Men der er endnu flere, der hader dem for den her plade.
Det er mit indtryk. Det er mit indtryk, at det er stopklodsen. Og det synes vi begge to er uretfærdigt. I høj grad. Og det er også bare fyldt med hits og gode sange. Altså Comfortably Numb og Run Like Hell og Another Brick in the Wall. Fuldstændig. Altså, det er jo sådan en, jeg har hørt den fra jeg var lille. Og man tænkte, det er da en hyggelig plade. Nej, det tænkte man ikke. Men man tænkte, sikkert dog en uhyggelig historie, der bliver fortalt. For det er jo virkelig en plade, hvor man bliver taget i hånden, og så får man fortalt den der gode engelske rock-opera-stil på en eller anden måde, ikke? Men også med fantastisk lyddrama, sammenlignet med sådan noget som Tommy og hvad der ellers var konceptplader. Den her, der bliver jo lavet lyddrama, som vi i dag kunne lære noget af. Ikke? Så den glæder vi os også til, og vil ikke sige mere om lige nu. Nej, så det skal vi, nu lukker vi værket igen, og så åbner vi det op i radioform senere. Ja, fordi at man kan sige, at hele vores grundparadigme her, det er, at vi forsøger at lade være med at snakke om det musik, vi skal lave programmer om, før vi har tændt mikrofonen. Sådan, så det rent faktisk er første gang, vi taler om det, det er, når vi har mikrofonen kørende. Det er sådan et grundprincip. Så vi snyder faktisk ikke, når det kommer til det. Nej, og det er også for at være spontane. Altså, vi planlægger at være spontane. Ja, vi skaber et rum for at være spontane. Vi skriver det ind i vores kalender, og nu skal vi være spontane. Og så er vi bare spontane for en 5'er. Det er også derfor, vi laver fejl hele tiden. Ja, men det er menneskeligt at fejle. Skriv nogle flere mails om det. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig. Får du mails om det? Altså, vi begår nogle faktuelle fejl en gang imellem. En gang imellem. Men det er menneskeligt.